Hvad er regenerativ havdyrkning? Lad os starte med havdyrkning. Det er dyrkning af mad ude i havet. Du kender sådan en her, en mark på land, hvor man for eksempel dyrker majs eller korn. Prøv at forestille dig den, bare på hovedet og ude i havet. I stedet for majs og korn, så dyrker man muslinger, tang og østers. Vi kalder det en maritim nyttehave. Og fra overfladen, der kan man nærmest ikke se den. Men hvis man dykker ned under vandet, så ligner den maritime nyttehave en smuk hængende have med masser af liv. Og så til ordet regenerativ. Det handler om den måde, vi dyrker mad på. Mange produktionsformer de foregår i meget stor skala og på en måde, der udpiner jorden. Så skal man bruge mere gødning, mere gift og mere vand for at få planterne til at gro. Der sker en nedbrydning af økosystemet. Der bliver mindre liv, og jorden bliver sværere at dyrke. Andre produktionsformer er mere bæredygtige. Det betyder, at jorden godt kan klare den måde, vi dyrker på. Der er balance mellem, hvor meget vi tager og hvad jorden kan give. Men dyrker vi regenerativt og i mindre skala, så efterlader vi jorden eller vandet bedre, end det var. Og på den måde kan vi dyrke lækker mad og forbedre miljøet omkring os. Ordet det kommer af at regenerere, altså at genoprette. Og det er lige præcis det, der sker. Man genopretter økosystemet. Og hvordan foregår det så helt præcist i den maritime nyttehave? For det første, så kan vi dyrke i havet helt uden at tilsætte noget. Vi skal hverken fodre eller sprøjte eller gøde eller vande. Og ikke nok med det. Afgrøderne i den maritime nyttehave, de samarbejder om at skabe et bedre havmiljø. Muslinger og østers, de filtrerer vandet for næringsstoffer. Og det er vigtigt, for næringsstoffer er noget, vi har alt for meget af i de danske farvande. På den måde, der bliver vandet renere og mere klart. Og tangen, den laver fotosyntese, fuldstændig ligesom planter på land. Og på den måde binder de CO2 og laver det om til ilt. Og så er selve nyttehaven også god for biodiversitet. Inden mellem afgrøderne, der kan man nemlig finde strandkrabber, ål, hundestejler, tanglopper, tanglus, børsteorme, roskildrejer og alt muligt andet. De er vigtige for hele økosystemet i havet, og de er vilde med at bo i den maritime nyttehave. Der er altså rigtig mange fordele ved regenerativ havdyrkning. Udover de gode råvarer selvfølgelig. Minimalt ressourceforbrug, ingen forurening og en forbedring af havmiljøet. Regenerativ havdyrkning handler altså om at producere lækker og sund mad til mennesker, samtidig med, at vi får et sundere hav. Og det lyder jo helt genialt, så hvad venter vi på? Heldigvis så er der folk i gang i hele Danmark og i resten af Norden. De driver små maritime nyttehaver langs kysterne, som skaber liv både over og under vand. Vi kalder dem havbønder, og dem kan vi godt være stolte af. Vil du vide mere om regenerativ havdyrkning i de maritime nyttehaver? Så læs mere her. Eller endnu bedre, tag ud og besøg en maritim nyttehave og bliv selv en del af bevægelsen.